Jamen, der er ikke noget, vi skal ind til. Altså, det er simpelthen et spørgsmål om at opdage, når vi vender opmærksomheden indad. Hvad er der? Det er jo ikke noget bestemt. Altså, der er ikke nogen destination, som er afgjort på forhånd. Det er bare at finde ud af, hvad er der, hvis jeg tager mig et kvarter? Hvordan er det så at være mig nu? Og hvis man mærker, det er fint eller mig nu, jeg er i balance, så videre, så videre, ja, så kan man jo gå ud og lære matematik og spille fodbold og så videre igen. Og hvis man mærker, jeg er ude af balance, altså jeg er kaotisk oven i hovedet, jeg kan slet ikke koncentrere mig og så videre, ja, så må man tage sig en anden øvelse, eller så må man gøre noget andet, hvor man har ro, før man kan vende tilbage. Og det er jo det, som jeg har jo set det, med nogle projekter, jeg har været vejleder på for det, der hedder ADHD-børn og så videre rundt omkring i verden. Og det er sådan nogle store zombier, ofte sådan på sådan 14, 15, 16 år, som kommer ind, og som er ekstremt aggressive og voldelige for hinanden og for lærerne og så videre og så videre. Og det tager altså ikke ret lang tid, når man behandler dem ordentligt, før de lærer at komme om morgenen og åbne døren til klasseværelset og siger, jeg er for tosset i dag, jeg går ind og slapper af, og så kommer jeg. Og så går de ind, og så tager de en halv time eller en time, og så kommer de, og så kan de være med i undervisningen. Og det er jo et meget praktisk eksempel på, hvad er det, børn kan, hvis vi viser dem vejen til det. Og det er alt, hvad vi behøver at gøre, det er at vise dem vejen. Vi snakker jo ikke om en ny verdensorden, vi snakker ikke om at indføre et nyt fag eller sådan noget. Vi har faktisk jo forsøgt at gøre det her, fordi vi godt vidste, at hvis man lavede et fag, der hed livskundskab i skolen, så ville det være dødfødt. Altså, at det går simpelthen ikke. For det kan man ikke undervise i på normal skolefasong. Man kan ikke lave gruppearbejde om det. Man kan ikke. Fordi det må komme indefra. Det må komme fra et helt andet sted i børn, end der, hvor vi normalt henvender os med vores spørgsmål og hvad vi nu har. Man kan også sige, at det virker lidt skræmmende, fordi hvis nu børnene opdager, at det er muligt at finde sit kompas indeni, betyder det så, at vi fuldstændig mister kontrollen over dem, eller magten over dem? Fordi vi er jo vant til, altså idealbarnet har jo altid været det yderstyrede barn. Og det er interessant, at det, altså nu har jeg jo været den her branche i 40 år. Og vi har 40 års erfaring for, 50 års erfaring for, at mennesker, der er vokset op med en høj grad af yderstyring, de får det forfærdeligt, forfærdeligt dårligt, inden de bliver 40 år gamle. Og bliver en stor belastning. Altså dels så bliver de selv belastet, så bliver det en belastning for samfundet, for sundhedsvæsenet osv. osv. Og alligevel opererer skolen og forældre stadigvæk med ideen om, at det gode barn er det yderstyrede barn. Det gode barn er det lydige barn, som lader sig yderstyre. Så det er klart, at hvis man er på sådan et powertrip i forhold til børn, så er det potentielt farligt at lade dem lære sig selv at kende, fordi det bliver de stærkere af. Og de tåler mere modstand end de små, som bare sådan er lidt ulydige, eller lidt trodsige, eller hvad det nu er. Jeg tror bestemt, der findes mere end en metode. Det vi har forsøgt med vores udvalg af øvelser, det er jo at finde nogen, som er så neutrale som muligt. Det vil sige, at de er renset fri for ideologi og religion osv. Men det er klart, at der findes mange måder. Altså, jeg arbejder en del i Tyskland, hvor vældig mange lærere laver qigong med eleverne. Der er nogen, der laver yoga. Der er mange, mange veje. Nogle sportsstjerner, også nogle af dem, som senere er blevet lærere, har jo også en evne til at undervise i og træne
sport på, som er utrolig meditativ, som har en helt anden kvalitet end bare det at vinde, selvom de også vinder. Så der er utrolig mange veje. Kunst, musik er jo oplagte veje ind til de her ting. Jamen bare ind til mig selv, ind til hvad er der i mig. Og jeg tror, at vi som er voksne skal være meget forsigtige med at formulere, hvad det er. Fordi vi kommer til at bruge voksenord om det. Vi glemmer børne, det som vi gerne bryster os af at have, nemlig børneperspektivet. Der var en lille dreng her for et års tid, en halvandet siden, som blev væk op i Rolskov, tror jeg, og var væk i 9 timer eller sådan. Og da de interviewede ham, han var 3 år gammel, de interviewede ham dagen efter på nyhederne, så spørger de ham, hvordan gik det til, at du blev væk? Og han så overrasket på mig, så sagde han, jamen det var min mor, der blev væk. Og det er børneperspektivet. Og det er vi nødt til at respektere, at de ting, børn oplever inde i sig selv, dem oplever de i deres eget sprog, på deres egen måde, og vi må vente, indtil de formulerer, hvad det er, de har oplevet. Hvis de vil dele det med os. Vi skal ikke gå ind og definere det. Vi har i forvejen travlt nok med at definere alt muligt på deres vegne. Altså i enhver forsamling af mennesker, enhver gruppe af mennesker, uanset om den er på 2 eller på 30, der er den, der er ansvarlig for kulturen, for stemningen osv., det er den, der har magten. Og det vil sige, at det er i en skoleklasse, der er det læreren. Læreren er ansvarlig for miljøet, og det er vigtigt, at vi snakker ansvar. Det er vigtigt, at vi siger, at det her handler om ansvar, og hvordan man kan tage det ansvar. Det handler ikke om, hvem der er skyldig, hvis det ikke lykkes. Tendensen er jo, at lærerne ikke tager ansvaret og gør børnene skyldige, og det er heldigvis blevet mindre i Danmark, men det er langt fra væk som fænomen. Det er helt klart sådan, at når der er en voksen i rummet, så er det den voksne, der har ansvaret. Man kan godt fordele magt til børn. Man kan godt sige, I må godt selv bestemme, hvilket projekt vi skal lave til efteråret, eller om vi skal arbejde med det her i felten, eller vi skal arbejde i små grupper hjemme på skolen, eller hvad vi skal. Det må I gerne bestemme selv. Men ansvaret for kulturen, tonen, stemningen, atmosfæren, lugten i bageriet, den tilhører den voksne, uanset om han eller hun vil eller ej. Det interessante ved lærerjobbet er jo, og det udfordrer det, at alle lærere er jo også ledere. Så de er også i fantastisk høj grad afhængig af, hvad for en leder har de på skolen, som er den, der bestemmer 95% af lugten i bageriet på hele skolen. Og så kommer så lærerne ind og er ledere på klassen i forældresamtaler osv. Så det er en ledelsesopgave, og det er et ledelsesansvar. Altså når vi snakker om lærere, og specielt ikke bare lærere på min alder eller midalderne, men også unge lærere, og skal overveje, hvad er det for nogle krav, jobbet stiller til dem nu. Så må man sige, at de er i en vanskelig situation. De er nemlig i det dilemma, at de skal forsøge at praktisere noget i forhold til eleverne, som de ikke selv har oplevet. Det er jo ikke fordi, at deres egne lærere ikke har forsøgt at være, eller forældre ikke har forsøgt at være respektfulde, for eksempel, eller ikke har forsøgt at være venlige eller empatiske osv. Men det er fordi, det er lykkedes så forfærdeligt dårligt for dem. Altså, at de har ikke fået nogen reel fornemmelse af, hvad går det her egentlig ud på. Så derfor er jeg meget forsigtig med at gå ud med kritik, både af enkeltlærer og af grupper af lærer, før jeg ved helt præcis, hvad er det her handler om. Er det udtryk for manglende respekt, for eksempel?
Og det er jo en refleksionsøvelse for lærere at sige, hvad er respekt? Hvordan kan jeg respektere en elev? Og så kortslutter den for mange lærere, de siger, hvis den elev nu opfører sig moralsk forkasteligt, kan man godt respektere mennesker, der er moralsk forkerte? Svaret på det er, ja, det er man nødt til, hvis man vil undervise dem, eller behandle dem, eller hvad man vil. Mange mente jo, at min generation havde mere respekt for lærerne, og det er jo ikke sandt. Altså, jeg kan huske en lærer i mit liv, som jeg havde respekt for. Resten var jeg bare bange for. Og den der idé om, at børn må have respekt, før de kan give respekt, den har lidt svært ved at trænge ind, specielt i skolen. Men det går bedre, end det har gjort før. Altså, man lærer respekt ved at blive mødt med respekt. Vi lærer alting igennem de voksnes adfærd, og ikke gennem belæringer. Sådan er det, sådan har det altid været. Empati forstår jo desværre mange som en slags psykologi, altså at så skal lære til at være sådan nogle minipsykologer, som hele tiden kan forstå, hvorfor børn nu gør, fordi deres familie var sådan, og deres baggrund er sådan. Og det er ikke det, jeg mener, for eksempel. Jeg mener, at empati er noget helt andet. Det er evnen til at møde børn med venlighed, specielt når børnene ikke selv magter at være venlige. Så man på den måde får skabt en kontakt, som kan få børnene til at finde tilbage til deres venlighed. Og det er, der er lærere ofte, ikke bare lærere, også forældre, børnehavefolk osv., er ofte de mentalt lidt tilbage i sandkassen. Altså, at selvfølgelig vil jeg gerne være venlig, og selvfølgelig vil jeg gerne lege pænt med de andre børn i sandkassen, men hvis der er en, der smider sand i øjnene på mig, så må jeg i hvert fald også smide sand i øjnene på ham. Og det var ham, der begyndte. Altså, det, den forklaring hører jeg meget tit fra voksne, der siger, jamen, altså, respektere, det kan du da kalde det, altså, respektere, hvad skal jeg, sådan en knægt, der bare råber bandeord og møgkælling og luder og så videre så efter mig. Hvordan vil du have, at jeg skal respektere det? Hvordan vil du have, at jeg skal være empatisk over for det? Og det kræver så en time eller to for at finde ud af, hvordan lige præcis den her lærer kan finde ud af at stå midt i det der med sin integritet intakt og med overskud nok til også at se igennem det umiddelbart moralsk forkastelige i elevens adfærd. Og det kræver altså simpelthen træning. Og det kræver, at man bliver mødt også af overordnede, af supervisorer og mentorer og hvad de nu er, som også kan tolerere, når lærere opfører sig beskidt i forhold til børn, fordi det gør de jo også. Jeg har aldrig været en tilhænger af det der pingpong med, hvis der er skylden. Jeg synes, det er uinteressant, altså skyld hører til i kirken, så at sige. Men hvordan kan jeg tage det ansvar, jeg har? Både som elev i 6. klasse, over for mine kammerater, over for min lærer, over for skolens inventar osv., og hvordan kan jeg tage ansvar som lærer over for de børn, som jeg nu har ansvar for? Det synes jeg er interessant. Verden behøver empati, fordi verden har det af helvede til. Altså uanset, hvordan vi ser på det. Økonomisk og økologisk og socialt og så videre på alle mulige måder, har verden det forfærdeligt dårligt. Og der er stort set ingen empatiske løsninger på bordet. Og derfor tror jeg, det er en god idé, at vi får modnet empatien, og også i børn. Hvis du spørger børn om, hvad skal man gøre med krig, for eksempel, hvad skal man gøre med sådan og sådan og sådan, hvad skal man gøre med forurening og alt sådan nogle ting, så har børn jo nogle geniale, indlysende, direkte, selvindlysende
og vældig naive svar, synes vi jo, fordi at vi ved ligesom bedre, at vi er holdt op med at være, vi er holdt op med at være empatiske eller at blive kynikere i stedet for. Så vi trænger til noget, vi trænger til noget moden, intelligent empati, som tør at gå, hvad skal man sige, den rigtige vej. Jeg tror, det ville være en god idé, simpelthen, hvis der var mere venlighed i verden, men det, men det er jo, også forældre står jo i den der, altså, skal jeg lære mit barn at være venlig, eller skal jeg lære ham at vinde? Fordi det er jo det, det stort set går ud på lige nu. Det er, at man skal være vinder. Og det er klart, at jo flere tabere der bliver, og det bliver der, jo mere vigtigt bliver det for nogen at sige, hvor skal i hvert fald ikke være en taber. Og så er det altså, at så må man være en vinder. Og det er der ikke meget empati i, det er der ikke meget venlighed i, det er der ikke engang særlig meget kærlighed i. Men derfor tror jeg, at det er vigtigt, at vi får mobiliseret det aspekt også, så vi i hvert fald har en modforestilling.